det skal handle om i dag, sammen med Isle. Jeg vil lige kort præsentere dig, Isle. Ja. Og så kan du supplere, hvis du synes, jeg ikke har sagt det hele. Goodie. Isle Hessner er mangeårig kunstner og har faktisk været aktiv siden 1980'erne, hvor hun blev uddannet på Grønlands Kunstskole. Derefter har du taget din uddannelse i Canada på Nova Scotia College of Art, og derefter på University of Colorado i USA. Det er godt. Yes. Og Isle har arbejdet vedholdende med skulpturen i alle de her år. Det er ikke din første udstilling i Danmark, det her. Du har også haft en stor udstilling tidligere på Johannes Larsen Museet og været en del af nogle gruppeudstillinger. Og har flere udsmykninger i Grønland, blandt andet 2 i Nuuk bag dig. Og vi skal både ind på Store Is i dag og alt muligt andet i din praksis. Er der noget, jeg har glemt i den her introduktion? Nej, det er fint nok. Min hjerne den er lidt lam i dag, så jeg kan ikke lige specificere, om du har glemt noget eller ikke. Så det er fint nok. Men vi skal hygge, som I kan se. Ja. Yes. Jamen, lad os begynde at kaste os ud i det. Jeg synes, vi skal begynde med Store Is, som er udstillingen hernede, og som jo egentlig er en udstilling, vi delvis har overtaget fra Nuuk Kunstmuseum, men som er blevet til noget helt andet her på Kunstmuseet, også en anden titel, eller her på Nordlandets Brygge, undskyld. Og jeg tænker, om du ikke kan starte med at fortælle om ideen og processen bag de 10 værker på væggen, som stammer tilbage fra den udstilling, der blev skabt til Nuuk Kunstmuseum, og så derefter kom isen på. Ja, det startede for nogle år siden, hvor en amerikansk Ph.D.-studerende henvendte sig til mig for at prøve at snakke om kunsten på Grønland, i forhold til, at han skrev en afhandling, hvor han så sådan syntes, at det skulle udstille på Grønland. Og i forlængelse af det, så fik jeg den invitation fra Nuuk Kunstmuseum, og idéerne begyndte at køre i hovedet. En krig opstod i Ukraine, og der kom riflerne op på tavlen. Så dem har jeg arbejdet med. Ansigterne repræsenterer ofrene, som er børn, som altid er de mest uskyldige ofre i alt, mere eller mindre. Så de 10 værker, de blev så produceret hjemme i min stue, da jeg ikke har sådan adgang til for meget, eller til atelier eller værktøjsfaciliteter i Rarotter. Udstillingslokalet i Nuuk har sterile, hvide vægge hele vejen rundt. Så det var en fuldstændig anderledes oplevelse at se værkerne blive hængt op hernede. Det er som om, de blev skubbet fremhævet, på grund af den der rå væg, der hænger bagved. Sidste sommer kom jeg så her, eller fik invitation fra jer, om jeg ville udstille Atlas Ranak her i byen. Og jeg har det der med, at jeg vil helst ikke udstille de samme værker 2 gange. Men da jeg så kom ned i rummet her på første sal og så væggene, de var perfekte til den ophængning, som så hænger dernede nu. Men jeg tabte nærmest pusten af det der kæmpe rum. Hvad skulle jeg lave? Og det eneste, jeg sådan i størrelsesorden kunne se, det var Store Is. Altså det kan fylde mindre, det kan fylde mere. Så fik jeg den idé ved at kigge på rummet. Og det er så den, der så er blevet skabt specielt til rummet der, ikke? Og jeg synes, det fungerer meget fint. Stille og roligt dernede. Mm-hmm. Ja. Der er også en ting, jeg sådan har gået og tænkt på der. Der er også grænser for, hvor meget jeg kan snakke om det, der er foregået inde i mit hoved i forhold til de der ting, der så ender op med at være nede i det der rum. Ja. Der er nogle private, hvad kalder man det? Contemplations på dansk. Overvejelser. Altså som jo er så private i natur, at de ikke rigtig kommer med, men hele den der tankeproces, om det er så privat eller ej, det er jo en del af værket. Ikke? Så nogle ting forbliver usynlige for jer, men det giver så plads til jeres egen
fortolkninger eller oplevelser af de der værker, der sidder der, eller der hænger dernede. Og det er at gå på isen. Isen er i kontrast til våben som er destruktive og bliver brugt i nogle kulturer som overlevelsesværktøj, om man så må kalde det. Og det er sådan så negativt i sig selv, den krig. Altså krig kan aldrig på nogen måde være positivt. Men så vil jeg prøve sådan at skabe en eller anden kontrast til det negative, og tænkte, at jeg vil hive jer ind i en personlig erindring om, hvordan jeg har hoppet rundt på den der is der, da jeg var barn. I kender godt det der med, I må ikke, og så bliver det meget mere interessant at gøre det. Så vi havde et uheld, så det kan godt være, at der er flere, der er døde af det, men jeg var ude at lege med en klassekammerater. En faldt i. Vi styrte ind mod land for at hente hjælp. Han døde, inden der kom nogen og hentede ham op. Vi fik at vide, I må ikke lege på isen. Det gik 2 dage, så var vi ude og hoppe rundt igen. Så. Men når vi så hoppede rundt på det her is, der lå af for fangstområdet, eller gør det umuligt for både at sejle rundt, så fangerne på isen og skyder sælerne og parterer dem på, flænser dem på isen. Og det er så, hvis der er nogen af jer, der har fået den tanke, at de røde områder, det er blod, hvor det så har været en sæl, der blev flænset. Ja. Så det er sådan den oprindelige idé. Ja. Du nævner det her med, at du skulle tænke godt og grundigt over, om du vil udstille dem igen, for det gør du normalt ikke. Mm-hmm. Hvad er det med den her gentagelse, som skaber modstand med dig, eller det her med? Jeg vil ikke fremstå som en, der gentager sig selv igen og igen. Det er bare det. Ja, så det er en eller anden fordring til dig selv som kunstner. Ja. Du starter ofte i en eller anden form for koncept, som du siger med det her med krigen i Ukraine. Dine værker er også blevet kaldt situationsbilleder, fordi de ofte taler ind i måske en tid, i en tanke eller en problematik. Er det sådan, alle dine værker ligesom begynder med sådan et koncept? Nej, ikke nødvendigvis. For eksempel rammerne til værkerne nede på første sal eller på stueetagen, det er lister, der lå og var blevet smidt ud og lå i en container. Så det er også sådan noget med at tage fat i noget materiale. Det er måske så materiale, der afgør, hvilket koncept, der dukker op. Eller det kan være den omvendte. Altså hvor konceptet allerede er skabt, og jeg går ud og leder efter materialer. Men som regel, så er det materialerne, der bestemmer i første omgang. Ja. Og på grund af den der begrænsede adgang til atelier, som jeg fortalte, eller værkstedsfaciliteter, så har jeg så arbejdet med træ den her gang. Fordi det er nemmere at save og støvsuge ind i stuen. Træsmulder i stedet for, metal. Ja. Og have brændt det halve af stuen af, eller sådan noget. Ja. Så materialer har en stor betydning. Ja. Og i 90% af tilfælde måske den afgørende betydning, vil jeg sige. Ja. Jeg kunne faktisk også godt tænke mig lige, fordi der er også en tanke omkring de her farver. Det er ikke tilfældigt, der er brugt de her farver. Kan du fortælle lidt om dem dernede? Ja. Til daglig der underviser jeg på Handelsskolen i Gravrotter, hvor jeg også underviser kunsthistorie for Arktik-guiderne. Og der starter jeg kunsthistorien med at gå helt tilbage i Sakrak-tiden og de første kunstneriske frembringelser, der skete i den grønlandske kultur. Og der har de så, og det gælder vel for alle, urbefolkninger, at det er rød, det er blod. Det hvide, det er knogler, knuste knogler. Det sorte, det er aske. Så det er sådan de der grundfarver. Jeg tænkte, okay, nu har jeg den krig, den er meget,
det er meget firkantet, så jeg vil begrænse farverne, så man ikke bliver distraheret for meget af farverne. Og ligesom gå ned og se det der blod og sod og knogler, som så det samlende i den der udstilling der. Men nu er det blod, så kommer jeg jo med som kontrast til alt det blod. Ja. I din skulptur, der trækker du ofte de her sådan genkendelige former fra, hvad kan man sige, den inuitiske eller den grønlandske kultur. Sælskindet har vi hernede, man kunne måske også sige isen, uloen, masken, rejak, kajak. Hvordan kommer de her former ind? Du har også en skulptur i Nuuk, der består af 3 stablede uloer og kajakker, der kommer op af jorden. Ja, den er lidt problematisk. Jeg ynder ellers at sige, at jeg ikke dyrker det grønlandske, sådan for ligesom at være en grønlandsk kunstner på den facon. Men nu fremhæver du så, at jeg bruger de der symboler alligevel. Men jeg prøver også sådan at sterilisere dem. Men for eksempel knivens uluen, den har jeg jo selv brugt. Ikke sådan til dagligt, men jeg har renset en sæl og brugt de der med værktøj. Og så den der ulu-form, den har jeg arbejdet med i mange år, hvor jeg har gjort den til, altså fra at være et funktionelt værktøj, så bliver det, altså man kan simpelthen ikke tage en ulu på den her størrelse. Og, så defiguration, er det man kalder det med et pænt ord? Det ved jeg ikke. Men altså ligesom forandre brugen, funktionen af det her værktøj. Ja, så kan jeg bare godt lide, altså, jeg vil lige sige, at kvinder, så jeg kan godt lide alt, hvad der har med kvindeknive at gøre. Jeg ved ikke rigtigt. Men altså, der er nogle former, der sådan ligesom er lettere tilgængelige. Hvis jeg var maler, så ved jeg ikke, om jeg har malet rensdyr og landskaber, og du ved, som en grønlandsmaler skal gøre. Det ved jeg ikke. Ja. Så jeg ved ikke rigtigt. Og så igen, jeg har lidt svært ved at skulle sætte ord på alle mulige af de der forskellige bevæggrunde, jeg har til at vælge et motiv, eller vælge farver, eller vælge materialer. Tit så er det noget, der sådan sker på et intuitivt plan, ikke? Hvor jeg ikke nødvendigvis forlanger af mig selv og skal artikulere, hvorfor jeg gør det, jeg gør. Men hvor jeg sådan bare er en eller anden proces, hvor jeg ser, hvordan materialerne hænger sammen, hvordan farverne hænger sammen, hvordan det hele måske kan gå op i en højere enhed i den sidste ende. Så jeg har også lidt svært ved det der med at skulle artikulere og skulle italesætte mange af de der ting, som jeg gør. Ja. Fordi jeg tænker faktisk ikke rigtig, jeg gør bare tingene. Ja. Jeg tænker ikke. Altså, jeg er et tænkende menneske selvfølgelig, men lige præcis i de der processer der, så gør jeg mere, end jeg tænker. Altså, gør som en handling, ikke? Ja. Og det er også det, en af grunden til, at jeg sådan efterlader mine ting, det er jo fordi, at de får lov til at være i sig selv. De forskellige steder, hvor jeg så har lavet dem. Altså, jeg gør dem, og så er jeg færdig med dem. Så kan de så leve deres eget liv, hvor de nu står henne. Og jeg kan så godt sige, rundt om i verden. Ja. Jeg har flere udendørs installationer i Nova Scotia, hvor jeg har arbejdet meget ude i skoven, eller nedlagte fabrikker, eller hvor jeg så har set et eller andet rum, og så har jeg skabt noget til det rum. Og så har jeg efterladt det. Så jeg ved ikke rigtig, hvordan det er. Altså, jeg tænker ikke så meget, når jeg gør kunst. Det er måske den måde, jeg kan sige det på. Ja. Og der er flere eksempler på det i kataloget. Der er en sådan collage med flere af de værker. The Drying Rack og Portræt af min mor og forskellige. Der bare står. Kender du deres tilstand den dag i dag? Altså for eksempel The Drying Rack, den blev efterladt uden skov. Det ved jeg jo ikke, hvad den laver den dag i dag. Hvordan den ser ud. Nej. Altså jeg er ret sikker på, at fiskene, som jo er skåret ud af stof,
at de er altså i vind og vejr og blæst rådnet op eller sådan noget. Ja. Har du en tanke på sådan dem, der går i skoven og møder det her, når du sådan ligesom placerer dem, efterlader dem og laver dem? Hvad for nogle tanker gør du der om de mennesker, der ligesom snubler over det her? Eller? Ja, det kan jo være meget forskelligt. Måske er der nogen, der har tænkt, det er forurening af den naturlige skov der, ikke også? Der står lige pludselig sådan et metalmonstrum. Andre, ja, jeg ved, det kan jeg ikke forudsige. Men altså, der kommer jo en eller anden form for reaktion. Om den er negativ eller positiv, det er jo alt efter, hvilken person man er. Men er det i dine tanker sådan, hvad beskueren ligesom... at den vil et eller andet, når du stiller den derud, eller er det mere det, at du bare giver den videre, og den får sit eget liv? Jeg tror mere, det er det sidste. Ja. I forhold til de ting, jeg arbejder med, så er det også processen, der er meget vigtig for mig. Det er ikke så vigtigt, jo selvfølgelig, at det går op i en højere enhed, og det ser fint ud, eller som en sagde i går, det er pænt. Jeg vidste ikke rigtig, hvor jeg skal putte de ord pænt henne. Men altså, at det så bare går op i en højere enhed, så er processen den vigtigste for mig. Og når jeg så er færdig med at gennemleve den proces, så er jeg færdig. Så tænker jeg sådan set ikke rigtig over. Og det er måske lidt voldsomt sagt, men at jeg er ret ligeglad med, hvad andre folk tænker om den bagefter. Fordi nu har jeg gennemlevet den, og så håber jeg bare, så I sig selv kan leve videre. Og netop skabe de der associationstanker, som man kan få, uden at jeg styrer den. Ikke også? Og det er også en del af, en af grunden til, at jeg heller ikke putter titler på mine værker. Fordi jeg ikke vil styre folks tankerække, om man så må kalde det. Det skal være så umiddelbart og så åbent som muligt, når man kigger på værkerne. Og så at de ikke er forurenet af en mand, der står og tisser. Ikke? Bum, så er den firkant færdig, ikke? Simpelthen. Jeg kunne godt tænke mig at blive lidt ved den der is, fordi at, jeg synes, det var modigt af dig. Også dengang du foreslog os, at til de her værker tilbage fra udstillingen på Nuuk Kunstmuseum, der vil du lave det her store islandskab. Og hvis der er noget, der er kliché om Grønland, så kan det være de her, for eksempel landskabsbilleder med is. For eksempel Emanuel A. Petersen, som rigtig mange kender. Nu kom bare du selv ind på, at hvis man skal være rigtig grønlandsk kunstner, så skal man male landskaber. Og det er der mange grønlandske kunstnere, der er blevet udsat for den fordom, idé. Da vi fik forslaget, tænkte jeg, hvis der er nogen, der kan køre det igennem, så er det dig, Isle. Så jeg havde fuld tillid til, at det her det skal nok gå, uden vi ender i sådan et klichéfyldt ishav. Ja. Og du nævnte også det her med den her sterilisering, eller den her, der er sådan en kunstighed ved det, at det altså ulogen, masken, de forskellige ting er genkendelige, men der er sket et eller andet. Det samme med isen. Den er genkendelig som den her flydende store is, men samtidig er den lidt kunstig. 100% kunstig. Havde du selv nogle tanker omkring det der med at tage is ind? Fordi vi kan også give et eksempel. Vi har nede i udstillingen op på første sal, der har vi en grønlandsk kunstner, der hedder Frederik Gunge Christensen. Og han er en af dem, der flere gange, han malede de her non-figurative værker, og arbejdede med firkanten, med at trække og hive i den gennem hele sit arbejdsliv. Og han er en af de kunstnere, der flere gange er blevet spurgt om, hvorfor han ikke bare maler isfjelde og kajakker. Både i Grønland, uden for Grønland, og endda også i Canada. Så gjorde du dig selv nogle tanker omkring det her med at tage is ind? Nej, først og fremmest så var det, fordi jeg stod nede i det rum, og det var kæmpestort. Jeg skulle fylde det, tænkte jeg. Men isen kom så lidt senere i forhold til, hvordan skal jeg fylde det? Isen er let genkendelig fænomen for dem, der bor nede i Sydgrønland, i den form, hvor det er packed ice, drivis. Ja, packed ice, ja. Hvor længere nordpå Østgrønland, så er det is, der fryser, så man kan køre ud på dem med biler og hundeslæder og scooter, hvad man ellers kører på. Så,
også min egen fornemmelse, når vi nogle gange, altså vi kan mærke, at storisen begynder at komme ind, fordi der bliver en bestemt kulde i luften. Og så kan man gå i seng, og så er det skide koldt om aftenen, så står man op, bum, så er hele havnen lukket ind. Så har isen så drevet ind i løbet af natten, for eksempel. Ikke? Så den kommer pludseligt, men den fylder enormt meget. Så jeg tænkte, jamen, det var da en god ting lige at tage fat i, fordi om ikke andet, så kunne jeg da fylde rummet. Ikke? Så, men netop det der med at sterilisere det, så er det i forhold til valget af den farve der. Altså, der er en farveskala i blå, der kører næsten fra helt hvid blå, ikke? Også til den mørkeste blå. Men jeg skulle heller ikke, farven skulle heller ikke dominere for meget i forhold til formen. Så ja, på et eller andet måde, så kom jeg på det. Men jeg tænkte ikke så meget over, hvordan det blev modtaget mere, end at det var en udfordring, jeg selv skulle løse. Altså, hvordan løser jeg det her pladsproblem, eller ikke så meget problem, men hvordan fylder jeg rummet ud? Så når jeg så er i den proces, så tænker jeg ikke så meget på andre. Hvordan de vil reagere, hvad de vil tænke. Ingenting. Så jeres rolle, den bliver bare med synlig, og når værkerne er færdige, ikke også, at I så står foran dem. Så det der hvor I træder ind som publikum, uden at jeg sådan tænker på jer. Altså, I skal jo selvfølgelig også validere mit arbejde i virkeligheden, ikke? Altså, jeg kan ikke... hvis ikke der kommer nogle mennesker dernede og kigger og siger, det er kunst, eller det er godt, eller... Så er det ligesom om, at den validation, altså hvis ikke I er der, så eksisterer kunsten ikke. Okay, så I har lige så stor en rolle, som skaberen i virkeligheden, ikke? Det er de to ting, der sådan kan sgu hænge sammen, fordi jeg kan heller ikke lave kunst i et vakuum, uden... Jeg siger, at jeg ikke tænker på jer, men det er jo det slutresultat bliver, ikke også, at det er jer, der skal kigge på dem. Det er jer, der skal reagere, analysere, eller hvad det nu er, I gør, når I kigger på kunst. Så. Da jeg så... Jeg ved ikke, på Grønland kan man ikke altid regne med, at man kommer frem i tid. Så det var meningen, at jeg skulle ankomme fredag aften, og så pludselig så var mit fly lavet om til tirsdag på grund af dårligt vejr. Det vil sige, så havde jeg kun 3 dage til at sætte udstillingen op. Så de der par dage, jeg var i lufthavnen, det brugte jeg bare med at ikke at stresse over den der korte tid, jeg skulle hjem og arbejde på. Men heldigvis så blev det lavet om, så jeg kom om søndagen. Da jeg så kom mandag morgen og kom ind i det der rum der stod 6 paller i den her højde med alle de der blå plader der, ikke? Isen. Der tabte jeg næsten, der er sgu da alt for mange. Altså, men så allerede i hovedet, der kunne jeg sige, så kunne jeg jo så bygge små skosser, der stikker mere op end andre. Da jeg var halvvejs, jeg kom til at mangle plader. Så var jeg lige helt i den anden grøft. Heldigvis. Der var en 10 stykker i overskud, så det er derfor, de ligger lidt forskudt af hinanden nogle steder. Så der var nok 450 isskosser, ligger der dernede, eller isflære, eller hvad vi nu vil kalde det. Ja. Ligger der dernede. Ja. Ja, og du har, altså vi har jo fået, også logistisk har vi fået dansk tømmerfirma til at skære dem ud, men normalt er du jo selv den, der skærer, og du er også uddannet på Jern- og Metalskolen i Nuuk. Nej, har bare haft et kursus der. Ja, men så er den svejser på skibsværftet. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at lige at høre sådan det der håndværkets betydning i din skulptur. Det er vigtigt. Ja. Og så tror jeg, det er derfor, jeg i den sammenhæng i går derinde, der kom, hvor er det pænt, Isle. For så pænt. Kan kunst være pænt? Jeg tænkte det. Og det var sådan ikke lige det ord, jeg tænkte applikeret til mit arbejde. Men jeg tror, det her hang sammen med den håndværksmæssige side. Fordi altså, der er ikke én fli, der sidder forkert. Eller der er ikke ét søm, der sidder forkert. Der er sådan en æstetik over håndværker, synes jeg, som jeg prøver sådan at fremhæve, eller bruger enormt meget.
Altså, jeg elsker at arbejde med mine hænder. Men det skal se pænt ud. Så det der ord pænt, det er faktisk kommet til at ramme meget godt. Selvom jeg ikke også sagde, nå, okay, så jeg bare først. Men så er den kørt. Altså, man forventer et bestemt vokabular måske i forhold til, når man udtaler sig om kunsten. Ikke? Altså, den der hat, Hanne sidder med, den er pæn. Ikke? Men så det tog mig lidt tid sådan at få den sat ind i forhold til kunsten. Og det tror jeg, det har noget at gøre med den håndværksmæssige kvalitet, der ligger i arbejdet. Ja. Æstetikken. Ja. Altså det skal være pænt at kigge på. Ja. Så det der pænt. Ja. Mm. Og i kataloget, der har du også det her, altså der er et interview med os her i kataloget, men det her omkring materialer, som også er en stor del af din... Og værkerne hernede har skabt af de her til oversblevne eller smidt ud byggematerialer, som også styrer dine processer på en måde. Og du har den her fantastiske tekst, som er tilbage fra 90'erne, om det her med, hvordan man får sin inspiration, kampen om skulpturen, både ved at sanse, se, men også bare ved at tage et materiale i hænderne. Ja. Lige præcis det, kampen om skulpturen, det var i virkeligheden lidt sørgeligt, fordi at jeg sad sådan travlt, altså så travlt det nu kan være på Grønland, men i hvert fald på den her hovedvej, hvor der så i den modsatte side gik en ældre dame, ældre kone, kvinde, fuld, og sådan kan næsten ikke kigge ud af hendes briller, og så tisser hun. Sådan så det spreder sig sådan en mørk altså man kan se, hun er tisset. Og da jeg kigger på den, så tænkte jeg på The Kiss. Kender I den? Rodins Kiss. Er det ikke Rodin, der har lavet den der? Ja. Kiss. Og så kørte den så videre der. Så har jeg lavet en anden figur. Jeg kan jo ikke lave The Kiss ud af tis. Kiss and tis. Ja, så... det er sådan nogle ting, der kan inspirere mig. Den her situation her inspirerer mig. Vil inspirere mig. Om ikke andet, så kan jeg tænke, hvor jeg rystede indvendigt, mens jeg sad heroppe. Ikke? Så den kan jeg bruge til et eller andet. Eller... Ja. Sådan, så det er både lugt og syn og hørelser og at røre ved noget. Og specielt det at røre ved noget, det er jeg meget afhængig af. Ja. Vil jeg sige. Ja. Du beskriver også det her i da du fik den her tand i hånden. I havde et kursus i udskæring tilbage på kunstskolen i 80'erne, og hvor du får den her tand i hænderne og bare får en, jeg ved ikke om det kan kaldes en åbenbaring, men der er i hvert fald noget, der ligesom ligger der. Og derfra har det så bevæget sig større og større. Ja, det har det nemlig. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig lidt til det der med skulpturens forhold til rum, fordi det er jo meget, meget tydeligt, at dine skulpturer ikke er nødvendigvis bare sådan nogle lukkede enklaver, der hviler i sig selv, men de er placeret nogle steder, også det, at du placerer dem nogle steder, eller at de bliver deciderede installationer, som du faktisk har arbejdet med lige siden begyndelsen. Hvad er skulpturens forhold til rum ifølge dit hoved? Ja. Ærgerlig, min hjerne, den er så lammet i dag. Skulptur. Altså, der er en tilstedeværelse i skulpturen, som jeg godt kan lide. Jeg kan gå rundt om den, jeg kan kravle på den, jeg kan gøre, hvad jeg vil, men altså, det er sådan et tredimensionelt møde med min krop, og så den der skulptur, der er interaktionen, jeg så godt kan lide, som sådan er draget af. Altså, den er også meget skulpturel. Altså, I tænker også et eller andet om den der, den står bare der, uden at det er en skulptur, men formen får jeg til at tænke et eller andet. Ikke? Så det er hele tiden den der også med skulpturen, der også signalerer noget i form af sin egen form. Altså i kraft af sin egen form, som jeg godt kan lide.
igen, ja, det var bare altså den disciplin, som jeg blev tiltrukket af mere end grafikken eller maleriet, vævning, hvad det nu ellers er for nogle forskellige, udtryksformer, jeg sådan er blevet introduceret for. Så er skulpturen, den er sådan kommet tættest på. Og der skal jeg så også bruge min krop. Jeg tror også, det har noget at gøre med, hvor meget jeg bruger kroppen i forhold til at kreere. Jeg kan godt lide at svede og knokle og arbejde. Og det er så også derfor, at processen har så stor en betydning for mig. Ikke? Så. Ja. Mm-hmm. I forhold til det der udskæring, så fik jeg fortalt, at tilbage i tiden, for at den her udskæring skulle få noget kraft, så ham eller hende, der udførte den, gned den mod sine genitalier, for ligesom at hente den kraft, og så sendte man så ud. Det ville så lade være et åbent spørgsmål, om jeg har gjort det eller ej for mine. Men altså hvordan skulpturen også i den der mindeformat alligevel kræver noget fra omverdenen for at kunne få sin energi. Så det er det der samspil, der er imellem. Det der skal til, for at det kan blive en skulptur. Lyder det forståeligt? Bare snapper. Altså. Jeg kunne godt tænke mig alligevel at spørge lidt til inspirationer i din kunst, fordi at du har jo dine fødder plantet i forskellige kunsthistorier, er både uddannet i Grønland og uden for Grønland, med sådan den klassiske vestlige, kan man kalde det, skulptur, og med den skulpturelle form eller skulptur, der ligesom har været traditionen i Grønland med udskæringer og udsmykninger. Hvordan ser du selv, hvad du trækker på i din kunst, og hvad står du på skuldrene af, eller hvad står din kunst på skuldrene af? Ja, den person, jeg blev til af min morfar. Altså, den syntese, der ligger i at komme fra 2 forskellige kulturer. Det har taget mig lang tid sådan at prøve at få en god balance i det. Isoleret set, så er jeg blevet mobbet for at være grønlænder i Danmark. Isoleret set, så er jeg blevet mobbet for at være dansker i Grønland. Så det har altid været sådan en konflikt indvendig, hvordan de 2 kunne mødes. Og det er vel også derfor, jeg sådan har søgt ud fra Danmark. Altså jeg har været i Finland, Island, Canada og USA. Sådan væk. Og det var i USA, at jeg ændrede mit navn. Jeg flyttede et bogstav længere ind, for ligesom at komme væk fra den der problematik af at være fastlåst i rollen som grønlænderen, eller fastlåst i rollen som dansk. Men må jeg ligesom prøve at finde mig selv, om man så må sige. Ikke? Altså, det foregår stadigvæk. Altså, det er ikke den der identitetsproces. Det er jo sådan en foranderlig ting, der kører hele tiden. Ikke? Så, hvad jeg var for et sekund siden, det er jo ikke om 1 minut. Eller, altså lige for at sætte det på spids. Men jeg er kommet til en større afklaring omkring det, efter jeg ændrede mit navn faktisk. Fordi der så ikke er de der negative associationer forbundet med mit tidligere navn. Og så, ja, hvad står det på? Altså, du nævner selv, at jeg gentager nogle af de der forskellige symbolske former på Grønland, men altså, jeg kan jo heller ikke rende fra, at jeg er grønlandsk, og jeg har valgt at bo på Grønland. Så det er jo de der former, jeg ser hver dag, ikke? Eller bliver bombarderet med på den ene eller den anden facon. Man kan også kigge på de der 4 mennesker, der sidder deroppe, der bagved. Det er mine venner, som også inspirerer mig, som har påvirket mig, som også sådan intellektuelt har været rigtig gode at kende, fordi at jeg nok ikke er så dum, som jeg troede engang. Altså, men altså, hvor venner er også en rigtig
stor del af min inspirationskilde. Selvfølgelig min familie i første omgang, men venner. Det arbejde, jeg har haft sammen med dig en hel uge, det kommer garanteret også et eller andet ud af det. Ja, som sagt, det at sidde her. Jeg har lidt sommerfuld i maven, når jeg sidder og snakker. Jeg ved ikke. Så det kommer også til at bruge på en eller anden måde på et eller andet tidspunkt. Så hvad sætter jeg grænsen ved? Altså der har jeg så hellere lyst. Altså hvis jeg ser et barn bliver mishandlet, så tager jeg gerne en revolver og skyder den, der mishandler. Altså der sætter jeg altså også grænsen, ikke? Jamen jeg mener, der er nogle ting, altså der bliver man jo kraftedeme nødt til at handle, ikke? Altså i stedet for at tænke og så. Ja. Eller lave kunst, er det? Ja. Ej, børnemishandler, det kan jeg kraftedeme ikke lave kunst af. Så skal du være afskåret pikke hele vejen rundt. Jamen, altså, der er også nogle problematikker, jeg bevidst holder mig fra. Fordi det bliver for personligt måske. Jeg ved ikke rigtig, hvad det bliver, men i hvert fald, jeg bliver hissig, eller jeg bliver gal, eller altså det er nogle gode energier, der måske kan drive det, men altså, det er for negativt. Altså, jeg gider ikke at dykke ned i et hav af mishandlede, misbrugte børn, for eksempel. Ikke? Det gider jeg ikke. Altså, så der er nogle ting, jeg bevidst vælger fra at forholde mig til i kunsten. Men altså, det er sgu da hurtigt. Ikke også, du ved. Ja. Altså, i handling mangler der ikke noget af. Ja, så det man også kan sige, det er, at din kunst også udspringer af sådan en, både den relation selvfølgelig til omverdenen, men også den konstante samtale, du ligesom er del af, samvær, du er en del af. Og lige nu kan man jo sige, at falder din udstilling meget aktuelt ind i hvert fald noget af det, der diskuteres her i Danmark omkring oprustning og våbenproduktion. Selvom det selvfølgelig ikke på den måde var tanken. Godt tænke mig at stille dig endnu sådan et lidt sådan abstrakt, stort spørgsmål. Det er, hvad er kunst for dig, og hvad skal kunst kunne i den her sammenhæng, hvor du har snakket om? Altså kunst, jeg bruger også kunsten som et meget personligt, hvad kalder man det? Altså jeg dyrker ikke yoga, eller jeg dyrker ikke aerobics, badminton, eller hvad man nu kan. Sådan, jeg bruger ikke kroppen i den forstand, på den måde der. Men så bruger jeg kunsten til sådan at skabe den indre balance i mig selv, eller altså hvis jeg kommer hjem fra arbejde og har haft en totalt dårlig dag, så sætter jeg mig lidt og sådan skaber balance i mig selv ved at arbejde lidt med noget. Det som så måske kan ende op med en eller anden, man kan hænge på væggen. Altså kunstner, ja. Det er sådan, på det meget personlige plan bruger jeg det. På det mere, altså jeg synes kunstneren har et ansvar over for at skabe forandringer. Som kunstner har man i forvejen fået tildelt den der rolle med, at man snakker højt, eller at man markerer sig, eller at man giver udtryk for sine meninger. Og den forventning synes jeg, man skal leve op til. Og netop give altså skubbe, eller gøre opmærksom på, eller jeg provokerer en til at tage få nogle holdninger til nogle bestemte ting, man måske vil pege hen. Altså i forhold til krigen dernede, ikke? Altså den er jo desværre ikke endt. Så er der andre krige, der er opstår, ikke? Altså jeg mener, en ond cirkel. Så synes jeg ved ikke, at vi bliver meget mere bange eller satte. Fordi jeg synes, når man går tilbage i den der traditionelle eller klassiske kunsthistorie, altså der sker jo noget nyt hele tiden, og det er provokationer, det er grænser, der bliver skubbet, og du ved, dadaismen og surrealismen, ikke? Det er skubbet. Men hvor meget kan vi skubbe nu? Er alt ikke blevet opdaget nærmest? Eller jeg ved ikke rigtigt. Altså der er sådan en... jeg ved ikke, om de her kunstnerne har udspillet deres rolle i forhold til det.
med at provokere og være meningsdannere eller meningsdannende. Ja. Det ved jeg ikke. I'm not sure. Som sagt, jeg tænker ikke så meget over kunsten, som jeg gør den. Ja, og hvad med det her med at gøre kunst? Hvad skal jeg sammenligne det med? Hvad tænker du på, når du står og vasker op? At du gør opvasken? Det kan være mange ting, ja. Tænker du på, at du står og gør opvasken? Nej. Støvsuge, vasketøj. Altså gør tingene. Bare gør tingene, ikke? Altså, det er lidt jeg tror, det var den nemmeste samling, jeg lige kunne komme med, men at jeg gør kunst. Altså ligesom at vaske op. Jeg tænker ikke på, at det er det, jeg laver, men jeg gør den. Altså, jeg hader at vaske op, men jeg elsker at lave kunst. Det var bare lige den nærmeste sammenligningsgrundlag, jeg kunne komme med. Ja. Så det der med at gøre. Og der er det måske nogle, hvis der er nogle pædagogiske uddannede blandt os, så er det der John Dewey. Ja. Med learning by doing. Altså sådan, hvor han så også, den har han så ud, eller hvad hedder det? Hvad kalder man sådan noget der? Ikke fordi han har udtænkt det, men han har sådan teoriseret omkring det der i pædagogisk sammenhænge, men hvor han så også har ført den over i kunstsammenhænge, hvor det at gøre kunsten, i stedet for at, sådan at hænge den op. Altså nu, det lyder sådan lidt modsætningsfyldt. At jeg så går med på det der med, at jeg gør kunsten, så skulle jeg jo være færdig med den, ikke? Men så alligevel så får jeg sådan hængt op hernede, og så jeg ved ikke rigtig, altså der er den der, de der forskellige paradokser, der kan ligge i, og gerne vil være på den måde, men også har brug for at skulle komme ind i de der institutionelle rammer, for at blive anerkendt, eller for at blive retfærdiggjort, eller for at altså igen, som jeg tidligere nævnte, det der med, at det er nødvendigt med den der relation. Om det er dig, jeg relaterer til, eller om det er den her, jeg relaterer til. Ikke? Altså, jeg kan ikke kreere i et vakuum. Jeg tror, det er det, jeg prøver at sige. Ja. Så at gøre kunsten er også ligesom afhængig af den der institutionelle akademisme, eller hvad man kan sige, hvor den bliver sat ind i. Samtidig med at gøre kunsten ligger også op af den her relation, du beskriver, at den hele tiden sker imellem dig og de mennesker. Den verden, du er en del af. Som er foranderlig konstant hele tiden, ikke? Ja. Så det samme med den der identitetsdannelse, det er også sådan en flydende proces. Den stopper aldrig, den kører hele tiden, ikke? Vi ændrer os. Måske ikke sådan drastisk fra sekund til sekund, men stille og roligt. Vi bliver påvirket af hinanden. Både hvad vi siger og gør, men også hvordan vi lugter. Altså, men altså alt er på spil jo i forhold til relationer, når man forholder sig til hinanden. Ja. Så. Ja. Det er meget sødt. Ja. Jeg kan simpelthen komme over det der ord sød. Og pæn, ja, det var pæn, ja. Nå, sød, den er okay. Men jeg ved ikke, er mit kun sødt? Det ved jeg heller ikke rigtigt. Men pæn. Pæn, ja. Noget, der også fylder i din kunsterindring, som du også skriver om hernede, og som The Drying Rack for eksempel også trækker på, med de her tørre stativer. Kan du prøve at tale lidt om, hvordan erindringen ligesom fysisk kommer ind i din, er med til at forme dine skulpturer eller installationer? Jeg er ikke sikker på, om jeg forstår spørgsmålet, fordi altså når erindringen er gjort til en skulptur eller et eller andet konkret, så er det jo sket. Så har erindringen spillet sin rolle i at manifestere sig. Sådan en manifestation, ligesom den der driving rack, tørstativet, som jeg også som barn rendte rundt i og kravlede rundt i og spiste fisk. Og det er sådan en stor del af min dagligdag. Og
sådan, så tænker jeg, at når jeg vælger en bestemt erindring, at den er mere skulptural end andre erindringer måske. Hvad gør en erindring skulptural? Jamen det er den idé, jeg så altså kigger. Jeg husker, at jeg kravler rundt. Jeg huskede, hvad det lugtede af. Jeg huskede, hvordan det føltes. Jeg husker, hvad det er, jeg kigger på, når jeg er helt oppe i toppen. Får jeg en masse is. Og jeg husker, hvad jeg hører. Og så i forhold til, hvilken af de der sanser er den mest fremtrædende. Så i mit hoved, så den mest fremtrædende sans bliver så, billedligt gjort. Inde i mit hoved. Bliver gjort til en figur, eller et eller andet. Som den der is dernede, ikke? Så bliver det til de plader, der ligger der. Ja. I'm not sure. Erindringer. Altså, jeg har også en erindring. Så vælger jeg selvfølgelig også imellem erindringerne. Jeg sidder på gymnasiet i Thisted i en historietime, og vi har med begyndelsen af 1900-tallet, hvor næringsfrihed. Næringsfrihed. Og vi så skulle byde ind på, hvad det betød. Det er vel, når folk selv må bestemme, hvad de spiser, sagde jeg så. Og så opstod der sådan en latterbrøl inde i klassen der, ikke? Og hvor jeg blev så lille her, og kravlede hurtigt ned i det der hjørne der. Altså den er sådan meget fysisk i mit hoved også, ikke? Altså jeg kan se, hvordan jeg kunne lave sådan en lille islet, der kravlede i et latterhav, for at komme ind i et lille hul og gemme sig. Altså den er meget visuel og fysisk inde i mit hoved. Sådan en situation. Jeg tror, det er en af de få gange, jeg blev flov. Så. Ja. Inden vi lige åbner op for nogle spørgsmål, så kan jeg godt tænke mig lige, fordi at i interviewet, vi har her i kataloget, der siger du det her med, at du ikke er helt sikker på, altså man skal have det lidt det samme, som du siger, med det der med at gøre kunst, og den der institutionelle forankring, man er afhængig af som kunstner. At de uddannelsespapirer, du har med dig, har været vigtige for at blive anerkendt som professionel kunstner, men på et personligt plan er du ikke altid helt sikker på, at hvor meget, om du ikke var blevet kunstner alligevel, tror jeg det er, du ikke talesætter, om du ikke var gået den vej alligevel. Og du har jo egentlig været en del af 3 meget forskellige uddannelser, altså kunstskolen i Nuuk, tænker jeg, og så i Canada, og så i USA, som jo er 3 forskellige curriculum, eller 3 forskellige, måske også måder at tænke kunst og kunstbegreber på. Men også Finland. Og også Finland, og Island har du også, ja. Kan du prøve at sige noget om de her sådan forskellige, tilbage fra kunstskolen, videre til Canada, til USA, de her 3 forskellige uddannelser? Jeg tror bare, jeg havde sådan en udlængsel. Sådan kort og godt en udlængsel. Som så også i bagkundskabens lys hænger meget sammen med mig, der flygter fra personlige relationer, eller familiære relationer, flygter fra den, jeg er. Men så prøver at finde mig selv, eller rejse ud og finde mig selv. Og den nemmeste måde at gøre det på, det var at gøre noget, eller gøre det igennem kunsten, som jeg elsker at gøre. Ikke? Så det var sådan en meget naturlig valg at køre derud af, eller ikke køre derud af, men rejse til de forskellige lande med det, jeg elsker at gøre. Og i Finland, der var en maler i det der atelier, som kæmpestort atelier, som vi delte. Hun kom ind hver morgen. Et kæmpe maleri, hun har hængende på væggen, og så maler hun et motiv. Hun starter om morgenen, så er hun færdig om eftermiddagen. Næste dag, nyt motiv på samme maleri. Sådan så det endte med, at det der maleri, det var simpelthen så tykt. Og så skulle vi tage den ned, og det var så tungt. Men altså hendes
det var ikke 17 forskellige malerier. Altså det kunne jeg godt lide, det der med at have et eller andet visualiseret et motiv, gør den færdig, næste, men ovenpå den anden, uden at tænke, at det skal bevares, det skal gemmes for andre at se. Så i virkeligheden så er kunstner nok de største egoister. Fordi det er bare vores egen navle, vi sidder og piller i virkeligheden, når vi sidder og laver alle det der. Ja, det var lidt for... Ja. Men prøver dog at hæve... Den udtalelse, det må I gerne tage med modifikationer. Men man prøver dog at hæve navlen op til et punkt, der vedrører nogle flere, og taler ind i nogle flere ting. Men igen, altså... det er sådan... Jeg synes, jeg har været så meget på også. Siden David henvendte sig til mig, i forhold til at snakke om tingene, eller snakke om mit kunst. Altså... Jeg bliver næsten forpustet, fordi at det behøver heller ikke at snakke om den. Altså det er igen, der som mit udgangspunkt, at jeg gør den. Og så at være tvunget ind til at skal snakke om den. Kæft, så får jeg alle mulige mindreværdskomplekser, og jeg snakker så røven går, og du ved, jeg kan ikke høre, hvad jeg siger, og du ved, siger jeg noget fornuftigt, eller du ved, i en stor pærevælling. Så trods det en udtalelse om, at man er egoister, så er man også som små usikre piger, som alle mulige andre. Eller drenge, eller mænd, eller kvinder, hvad det nu er, ikke? Altså kæmper med... Og jeg tror desværre, altså det er den... med al respekt til min far, som er død nu, han de første 10 år af mit liv, eller 15 år af mit liv, var det voldelige gennemtestninger af min mor. Ikke? Og så mange af de ting, jeg sådan... forsøger at flygte fra i første omgang. Jeg var også ved at rejse til alle de der forskellige lande. Men også at forsøge at bearbejde dem igennem den der. Men jeg kan så ikke blive ved med at give mine forældre skylden, så den er kommet ud over. Men altså det som udgangspunkt, ikke? Den måde, jeg som person er blevet formet. Ja. Og jeg var altså meget ond imod mine søstre, da jeg var barn. Fordi jeg imiterede. Altså konfliktløsning, den så jeg, der skal man slå for at løse sit problematik. Ja. Så det gjorde meget. Ja. Og det bøder jeg på nu, den dag i dag. Prøver i hvert fald at være så god og pæn og sød. Så kommer de der ord igen og igen. Men jeg hørte snakke med en kunstner for nylig, Frederik Thydén, som også er skulptør. Han taler om, at der er altid, for mange kunstnere er der et fald, kalder han det. Et fald? Et fald, som kunsten ligesom kommer i. Noget, man skal overvinde. Ikke? Om det er traume, eller om det er... Altså det her, du beskriver, at du løber fra. Der er et fald, noget, man skal rejse sig op efter. Ja. Så jeg synes, det er sådan en meget fin måde, fordi der er jo også et drive i tvivlen, eller i traumet, eller ja. Men jeg vil lige sige, at min far så ikke tæske min mor de sidste 20 år af deres ægteskab. Det var lykkeligt. Så den skal også lige med. Ja. Rest in peace. Yes. Og vi kan lige sige, at David, som Isle, hun bliver ved med at vende tilbage til, det er David Norman, som har skrevet den artikel, der også er i kataloget, som er lidt mere akademisk end de andre artikler. Han er også postdoc og forsker. Og det var David, som i sin tid opsøgte Isle, og fik Isle til at snakke om sin kunst. Og også ham, der plantede ideen om udstillingen på Nuuk Kunstmuseum tilbage, da jeg var museumsinspektør. Præcis. Så det har været et kæmpe privilegie for mig at få lov til at lave den her udstilling her. Tusind tak i lige måde. Det har været dejligt at arbejde med dig. Det er lige måde. Ja. Tror det var ordene.